Vi er jo bare nogle små soldater i det store spil, jo. Ja, vi er. Allan Zachariasen har arbejdet på Vestas i mere end 10 år. Altså, jeg føler det som om, at en cigaret, der lige blev skåret og smidt væk, ikke? I knap en måned har der været ekstra god tid til rengøringen efter lukningen af vindmøllefabrikken i Nakskov. Det sociale netværk, det er jo også væk, jo. Altså, nu kender jeg mange i byen, og det er slet ikke det. Det er ikke sådan, at jeg sætter og ikke har nogen indhold i mit liv, men man mangler meget. Det gør man. Af sine gode kolleger og den der anden snakke, man får med familien. Ikke? Så det er nogle lange dage. Vi var med, da den 46-årige familiefar modtog sin officielle fyring fra Vestas. Det er nok min fyresag. Dine tanker lige nu? Ja, det er mærkeligt jo. Altså, normalt er det jo en lønsjæl, man har stået med, hvis man kommer for lut her, men det er det så ikke. Det er ikke tilfældet denne gang her, så det er afslutning på et eventyr, vi har gang i her. Så vi kigger på det en gang. Det her bliver ikke lige klog af. Jeg skal jo ind og nærlæse nogle af vilkårene med aftrædelse, altså fratrædelse og sådan noget. Altså, det skal jeg lige sådan i fred ro sætte og kigge på med en kop kaffe. Efter en tår kaffe og efter at have læst papirerne, er det nu tid til at gøre status på selve fyringen. Så føler man da altid skuffet bagefter og tænker, det var altså. Jeg fik et par år mere, ikke? Arbejdet på Vestas betød meget for Allan Zachariasen. Derfor rammer fyringen hårdt. Jeg plejer at sige den her fyring med nu, at man har mistet sådan et familiemedlem faktisk. Et dødsfald i familien. Sådan groft sagt. Det sammenligner jeg lidt med, fordi du har mistet en del af din, din hverdag. Udover at se fjernsyn, er det svært at få tiden til at gå. Jeg vil hellere ud og bruge mine kræfter. Allan Zachariasen kan ikke holde ud og gå derhjemme. Man føler sig ikke værdiløs. Hvad man jo ikke er. Men du får hurtigt sat dig ind i sådan en lille bås der, ikke? Altså, men der skal man så bare ud af hurtigt igen, jo. Ikke? Hvis ikke man skal blive helt sort til. Nakskov Vitten gør dog, hvad han kan. Du skal jo finde det positive i ting, ikke? Altså, familien og venner og sådan det, ikke? Og så må man så sætte sig hen og sige, at altså, det er jo ikke, vi bliver jo ikke korsfæstet eller noget, eller henrettet, vel, det gør vi ikke jo. Men, og der er mange andre, der er samme båd og sådan, ikke? Men som jeg siger, det kan jeg bare ikke. Det kan jeg ikke rigtig bruge til noget, altså. Fra nu af gælder det fremtiden. Vi giver ikke op, jo. Altså, vi ser os ikke hen i et hjørne og pive og sådan noget. Og jeg har et personligt mål her. Og det er nok højt sat, men at inden 1. februar, der skal jeg have mig at arbejde. Og helst før.